Jeg ved ikke, hvad jeg laver her. Hvad laver jeg her? Jeg står bare her og venter som en eller anden idiot. Venter på hvad? Jeg venter på dig. Venter på hvad? Jeg venter på, at du skiller dig af med mig, at du siger, at jeg skal gå. Så sig det. Så jeg ikke står her som en fucking idiot. Spars. Handler det her, alt det her om din Aspars? Nej, det handler ikke om Aspars. Hvad fanden handler det så om? Er du en hemmelig agent, der er kommet her til at ødelægge min aften? Muligvis hele mit liv? Hvorfor er du så led ved mig? Hvorfor snakker du sådan til mig? Er det her mit hus? Ja, det er dit hus. Ja, det er selvfølgelig mit hus, dit ikke? Ja. Det er mit hus, ja. Altså, det føles som om nogen har sat mig af på en fremmed grund bag fjendens linjer. Jeg er flankeret på alle områder her. Det er dig, der tog mig med herhen. Hvad fanden er det, der sker? Hvem er du? Har du en pistol? Er du her til at dræbe mig? Har du en pistol? Hold op. Hvor er din pistol? Hold op med at opføre dig som et barn. Hvor er din pistol? Hold op. Vis mig din pistol. Hold op med at spille det her spil. Jeg spiller ikke noget spil. Helt sikkert. Klart. Hvilket spil spiller jeg? Fortæl mig præcis, hvilken type spil det er, jeg spiller. Fortæl mig det. Hele det her. For noget. Alle dine regler. Og dine mure, og dine døre, dit folk og dine penge, og alt det her tøj, det hele. Det her spil. Alt det her. Det hele. Intet er normalt eller naturligt. Alt er et spil. Ja, her. Nej, fru. Ja, okay. Hvis det er så... Jeg spiser ikke det her. Jeg drikker ikke det her. Jeg gør ikke... Jeg vil noget. Hvis det er mit liv, du beskriver her, så er det helt op til dig, om du har lyst til at dele det med mig eller ej. Og hvis du ikke har lyst til at dele det her liv med mig, fordi åbenbart er så modbydeligt på alle tænkelige måder, hvor fucker det ikke bare tilbage, hvor du kom fra?